Hej og velkommen til Sønderjylland. I dag vil jeg vise jer højre. Kom med. Det første man ser, når man kommer ind på højre, det er vores store skabe. Her kan man have sit tøj ind og andre ting, man gerne vil have. Og så har vi et lille låseskab, som vi kan have vores private ting i. Så kommer vi over til vores delereol, hvor vi som regel har vores håndklæder og måske nogle tasker, man ikke rigtig bruger så meget, og elkedler, hvis man har det med. Så er der en knærække, hvor man kan have sine jakker, tørklæder og tasker. Og så kommer vi til den første seng på højre side. Ovenover den der er der en reol, en lille reol, hvor man kan have sit slik, tallerkener, skål, hvis man har det med, og andre ting, penalhus, covers til computeren. Så kommer vi til bordet. Det var vores delebord. Det bruger vi, når vi skal have makeup på og lave lektier i studietimen og sådan. Så kommer vi til den anden seng på venstre side af værelset. Her er det samme, som der er på højre side. Så kommer vi over til vores badeværelse. Og vi synes, det er meget stort i forhold til, at vi kun er to på værelset. Og vi er rigtig glade for, at vi har vores eget badeværelse. Så har vi nogle knæer her, hvor vi hænger vores dragter og tasker og sådan. Og en kost og fejebakke. Jeg sidder her med Emilie på Stab IF-skole, og Emilie, hvad synes du om pigeværelserne og gangene på Stab IF-skole? Jamen altså, jeg synes, at pigeværelserne her på Stab IF, de er mega gode, fordi de er så store og rummelige, og så på de fleste pigeværelser, der har deres eget bad, så det er også mega dejligt. Og så har vi jo et fællesrum ude på gangen, som man kan være i om aftenen, det kvarter, vi lige har, og så er det bare rigtig hyggeligt, så stærker man også lige fællesskabet på den måde.